de der bighorn sheep, så vil jeg fandme også gerne. Den vil jeg fandme virkelig gerne se. Er der mountain lions? Mountain lions crash. Nej, det kunne være sindssygt. Stop. Stop. Rusland tager den mod mountain lion. En mod en. Ej, her! Hvad skal vi skille lidt, når vi løber? Jo, kom nu. Kom så løb! Ja, det var en smule. Ja, det var jeg bare. Nej, jeg filmer. Det her, ja, og så opad der. Kan du se derop? Derop, derop, derop. Vi skal deropad. Der. Opad der. Nå, den der. Ja, ikke der. Der. For helvede, Niklas. Lige der. Så opad der. Er det en trail? Ja.